Her er en kort orientering om den skriftlige eksamen på matematik B. Eksamen foregår her i 2018, fredag den 1. juni fra kl. 9 til kl. 1. Hvis du har forlænget tid, så har du formodentlig en time ekstra, altså til kl. 2. Du kan se lokaleplanen, altså hvor du skal være henne i mit KVUC, og også i studieaktivitet og skema. Her skal du være opmærksom på, om du skal være i Vognmagergade 8 eller i Sankt Petri Passage 1. Skolen har jo to afdelinger, så det er vigtigt, at du lige lægger mærke til, om det er den ene eller den anden afdeling, du skal være i. Hvis du er i tvivl om, hvor du skal være, så kan du henvende dig til din lærer. Det er vigtigt at komme i god tid, cirka en halv time før. Der skal være tid til, at du kan sætte din computer til med forlængerledning og alt det her. Og du skal også registreres faktisk, så derfor er det vigtigt, at du medbringer noget billed-ID. Fordi vi kender jo ikke jer flexkursister særlig godt, så derfor er det vigtigt at have billed-ID med. Og det kan være et studiekort, eller pas, eller kørekort. Det vil være det mest oplagt. Den skriftlige eksamen på matematik B, den er todelt. Der er to delprøver, og delprøve 1 varer en time fra kl. 9 til kl. 10, og det er nogle opgaver, der skal besvares uden hjælpemidler. Det vil sige, det er kun med blyant og papir. Du skal medbringe en blyant eller en kuglepen, eller hvad du nu skriver godt med, men papiret det behøver du ikke tage med, fordi det bliver udleveret på skolen. Så der er som sagt ingen hjælpemidler tilladt, så hele den første time, der skal alle hjælpemidler ligge i tasken eller nede på gulvet eventuelt. I anden delprøve, som går i gang cirka kl. 10, når første delprøve er afleveret, så er alle hjælpemidler tilladt. Dog er netadgang som udgangspunkt ikke tilladt, men da vi bruger en e-bog her på Flexen, så har I lov til at tilgå e-bogen, fordi den kan I ikke downloade på forhånd. Så e-bogen må I gå ind i og kigge i løbet af eksamen, altså anden delprøve, og I må også godt tilgå Adaptio og for eksempel aflytte de videoer eller gense de quizzer, som I har lavet. Hvis I gerne vil kunne aflytte nogle videoer, er det vigtigt at tage et headset med, så I ikke forstyrrer de andre. I må også godt gå ind i dele af mit KVUC. I må gå ind på holdrummet og se de ressourcer, der ligger derinde, som man ikke kan downloade på forhånd. Det kunne for eksempel være nogle GeoGebra-animationer, som I har kigget på. Så nogle ting må man gerne gå ind og kigge i. Men ikke jeres gamle opgaver, fordi dem kan I downloade på forhånd. Så vær opmærksom på, at netadgangen altså er meget begrænset, og al anden netadgang end det, jeg har nævnt nu, det er faktisk ikke tilladt, og det vil blive opfattet som eksamensnyd, så I skal være meget påpasselige med, hvad I laver på nettet. Så nøjes med at gå ind i e-bogen og i Adaptio og i dele af mit KVUC. I anden delprøve, når I må finde jeres hjælpemidler frem, det er omkring kl. 10, vagterne siger til, når I må det, så kan I hente en PDF-version af hele opgavesættet inde i det, der hedder netprøver.dk. Det er også her, I skal aflevere, hvis I afleverer elektronisk. Så sørg for at få afprøvet, at I kan komme ind i netprøver.dk. Det kræver nemlig, at man logger ind med enten sit NemID eller et Unilogin. Og det skal I sørge for at prøve i god tid inden eksamen. Der ligger en video, en særskilt video, hvor vi forklarer lidt om netprøver. Læg mærke til, at det er en PDF-version, der skal afleveres i netprøver. Det vil sige, hvis du skriver din besvarelse i TI Inspire, for eksempel, så må du ikke aflevere din Inspire-fil. Du skal sørge for at konvertere den til PDF, og det kan jo godt være en lille smule tricky. Det har I selvfølgelig øvet, men du skal lige være helt sikker på, at du kan det. Fordi det, man kan risikere, når man gemmer sin
Inspire-fil som pdf, det er, at nogle dele af besvarelsen går tabt. Især skal I være opmærksom på, at der ikke kommer scrollbare, når I skriver jeres besvarelse. Så indsæt en ny side, sådan at teksten kan være der. Man kan også med fordel lave en mindre tekststørrelse, så er der også plads til mere, før der kommer scrollbare. Ja. Helt praktisk så sker der det, at I får udleveret hele eksamenssættet kl. 9, når eksamen starter. I får udleveret det på papir. Så det er både første og anden delprøve, der kommer samtidig på papir. Og som sagt, så kl. 10 kan man også hente hele eksamenssættet som en pdf-fil i netprøver.dk. Man må sådan set gerne starte på anden delprøve før kl. 10, men man må bare ikke tage sine hjælpemidler frem. Men hvis I er helt færdige eller ikke kan lave mere på første delprøve og har afleveret det til vagterne, jamen så kan I godt sidde og arbejde lidt med blyant og papir med opgaverne i anden delprøve, fordi der vil nok være nogen af dem, I godt kan lave uden hjælpemidler. Opgavesættet er skruet sådan sammen, at der kan opnås 200 point. Det er maksimum. Og hvert delspørgsmål kan give op til 10 point. Så det handler altså om at høste point, når man laver sine opgaver. Så har vi et par tip til den skriftlige eksamen. Det kan være en god idé, lige når I får opgavesættet, så at kigge opgaverne igennem. Det er klart, at når I sidder i første delprøve, så kan I jo nøjes med at kigge på de opgaver, der hører til første delprøve, og på samme måde med anden delprøve. Men kig lige opgaven igennem og se, hvad for en opgave har I mest lyst til at starte med. Måske er der en opgave, hvor du tænker, den her, den kan jeg lave lynhurtigt. Og så kan du godt lave den som den første. Rækkefølgen af opgaverne er ikke så vigtig. Det er bare vigtigt, at man hele tiden kan se, hvilken opgave du arbejder på. Så er det også vigtigt, at du ikke, hvis du går i stå i en opgave, at du ikke bruger alt for lang tid på at sidde og gruble over, hvordan du kommer videre eller leder i dine materialer. Så er det bedre, at du går videre til en anden opgave. Du kan jo lade lidt plads stå, så der er mulighed for at komme tilbage til opgaven på et senere tidspunkt. Så kan det være, at du har fået en god idé. Det sker faktisk ret tit. Men sørg for at udnytte tiden godt. Gå videre til en anden opgave, hvis du går i stå. Tænk også på, at det kan godt være, at du ikke kan komme helt i mål med et delspørgsmål eller en opgave, men delvise besvarelser kan faktisk også godt give point. Så hvis man kan se, hvis sensor kan se, at du er godt på vej, du har fat i en rigtig metode, du er bare ikke kommet helt igennem eller har lavet en regnefejl, så kan du faktisk godt få nogle point for det, selvom du ikke har afleveret et færdigt facit. Nogle gange er der bilag i opgavesættet. Når der er et bilag, så er det ofte til den første delprøve. Og så kan det for eksempel være, at det er en graf, man skal bruge til at aflæse et eller andet. Måske skal man aflæse en differentialkvotient eller en funktionsværdi eller noget. Og så er det sådan en god idé at bruge bilaget, hvis det er der. Brug bilaget til at tegne på, altså hvis det for eksempel er en graf, der skal aflæses, jamen så tegn nogle streger og skriv de værdier, I aflæser, så man kan se, hvordan I har aflæst. Det er en rigtig god idé. Og husk at aflevere bilaget så, sammen med den øvrige besvarelse. Når du når til opgaven med hjælpemidler, så vil du formodentlig gerne skrive i TI Inspire eller et andet CAS-program eller i Word, og så er det vigtigt, at du gemmer din opgave rigtig tit, sådan at hvis computeren fryser, eller programmet fryser pludselig, og du er nødt til at genstarte din computer, eller afbryde programmet i hvert fald, ja, så kan du risikere at miste lang tids arbejde, hvis ikke du gemmer regelmæssigt. Så sørg for at gemme tit og tæt. Hellere lidt for tit, end lidt for sjældent. Til allersidst skal du selvfølgelig gemme din opgave som pdf, og inden du afleverer pdf-filen, er det vigtigt, at du lige kigger den igennem for at se, at der ikke er noget, der er gået tabt. Nogle gange er det sådan, at når man fx har en beregning i Inspire, er skrevet i et matematikfelt, så
kommer der jo et facit. Men hvis man så har arbejdet lidt på sin fil og ændret en lille smule her og der, så pludselig så kan resultatet mangle. Så skal man jo ind i matematikfeltet igen og trykke på enter, sådan at resultatet bliver vist. Så nogle ting, det kan man godt komme til at overse i kampens hede. Men derfor er det vigtigt, at du læser din PDF-fil igennem meget grundigt for at opdage den slags ting. Og så kan du også se, om der for eksempel er noget tekst, der er gået, der er forsvundet, da du lavede om til PDF. Så det er en god idé. Brug alt tiden. Det er som regel en god idé. Lad være med at gå alt for tidligt. Prøv at blive siddende og se, om ikke du kan lige lave lidt mere. Og du kan altid måske bruge tiden på at kontrollere dine facit. Prøv at regne opgaven på en anden måde og se, om du kan få kontrolleret dit facit. Se efter, om du har overset et opgavespørgsmål eller en hel opgave. Det sker desværre hvert år, at der er nogen, der glemmer at lige vende den sidste ark papir og se den sidste opgave. Så det er jo ærgerligt. Gem din opgave med et fornuftigt navn, for eksempel, hvor hold ID, navn og kursistnummer og fag indgår. Det vil også være en god idé. Så kan jeg sige, at faktisk så er det også tilladt at skrive i hånden, altså aflevere hele sin besvarelse skrevet i hånden, også anden delprøve, hvis du skulle have lyst til det. Det kan jo være, at du er nødt til det, hvis der sker noget med din computer undervejs. Så kan man godt det. Det kan også være, at du vil aflevere nogle enkelte sider håndskrevet og resten som PDF-fil inde i netprøver. Det er også muligt. Så skal du bare aflevere det til vagterne, så sørger de for, at de der bilag, som du så ikke har, som er håndskrevet, at de også kommer med i din besvarelse til censor. Det kunne for eksempel, hvis jeg nu skulle tænke, det kunne for eksempel være i en trekantopgave, hvor man jo skal sørge for at tegne skitser af de trekanter, der er involveret. Hvis man synes, det er hurtigere at gøre det på papir i hånden, jamen så må man gerne det, og så skal det papir bare vedlægges som et bilag til besvarelsen. Ja. Og hvordan kan du forberede dig til den skriftlige eksamen? Ja, en rigtig god forberedelse er jo, hvis du har deltaget i den skriftlige prøveeksamen. Hvis ikke du har deltaget, kan du jo stadigvæk gå ind og hente eksamensættet og arbejde med det. Så har vi nogle gamle eksamensæt liggende inde i faglaboratoriet. Det kan jeg lige vise om et øjeblik. Med besvarelser faktisk, så det kan du øve dig på der. Det er også en god idé at gennemgå sine modulopgaver og lige se, hvad har din lærer egentlig bidt mærke i? Hvilke kommentarer har været meget typiske? Det kan være, der er noget, som du skal tænke over i din besvarelse på forhånd måske. Hvad er det? Er der nogle typiske fejl, du begår? Det kunne være sådan noget med, at du måske glemmer at indstille Inspire til at regne i grader i stedet for i radianer. Det er sådan en meget typisk fejl, og man kan måske godt komme til at gøre det nogle gange, men sørg for, at det ikke sker for dig til eksamen. Få styr på de Inspire-kommandoer, som du får brug for. Test, at du kan tilgå og aflevere i netprøver. De allerfleste af jer vil jo nok aflevere elektronisk, og det foregår inde i netprøver, så det skal I lige have tjek på inden. Ikke? Se den video, som også ligger på mit KVUC om netprøver. Der står også lidt om eksamen inde i mit KVUC, og der er også en helt generel eksamensinformation. Det er også vigtigt at orientere sig i det. Jeg vil lige vise, hvordan at du kan finde faglaboratoriet. Så klikker her på huset, og så er der en af de her brikker, der hedder faglaboratorier. Og så skal du sørge for at vælge den til HF, matematik, og gå ind i åbne sektioner, så er der en til matematik B. Og så er der nogle eksamensopgaver her, eksamensopgaver på B-niveau. Der ligger nogle gamle eksamenssæt her. Det er link. Og der er også nogle vejledende besvarelser til dem. Så de er jo i hvert fald gode at træne lidt på op til den skriftlige eksamen.
Der ligger også her noget om alle emnerne på B-niveau, hvor man kan gå ind og læse lidt. Jeg vil se, gå ned og se om for eksempel polynomier. Altså alle de andre emner kommer længere ned. Men hvis nu vi lige ser her, hvordan kan du bestemme rødderne for et andengradspolynomie med og uden kasse? Så kommer du frem her til en side, hvor der står lidt et eksempel og en formel, og der er nogle videoforklaringer, du kan kigge på. Der er også henvisning til en eksamensopgave med løsning lige præcis i det her problem med, hvordan man bestemmer rødder for et andengradspolynomium. Og der kan være nogle andre links også. Så det her er noget, du kan bruge i din forberedelse til den skriftlige eksamen, hvis du ved, der er et eller andet fagligt emne, der er særlig svært. Jamen, så kan du gå ind og læse lidt om det her. Det ligger altså længere nede. Så nu, hvis du nu for eksempel er noget med differentialregning, det er der jo mange, der synes, der er svært, jamen, så står der faktisk også noget her. Og så er der her noget om videoer og quizzer. Og, ja. Så der er i hvert fald en masse, du kan få støtte til. Jeg vil lige vise en anden sektion herinde i faglaboratoriet også, nemlig den, der hedder CAS. Der ligger noget her. Det er indtil videre er det mest til C-niveauet, men der er altså også mange ting, som man også kan have brug for på B-niveauet. Så her kan du også gå ind og få lidt grundlæggende hjælp til iInspire. Det er nogle videoer, du kommer ind til her. Ja, men så vil jeg bare ønske dig held og lykke med den skriftlige eksamen.